Be afraid of the dark. Walk out through the rain. Walk out. Walk out with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone. Ja. Så seriøst vil jeg hoppe ned i rigtig dås. Og de har ingen idé om det. Det her, det bliver brugt som gyldetank. Det ved de der to kager ikke. Se mig, Busse! Gør du se min kusse? Simon er taget. Ned med hovedet, ned med hovedet! Hurtigt ned med hovedet! Simon, ned med hovedet! Simon, ned med hovedet! Hvad er der på bunden? Spil mig, Busse, det er koldt! 1, 2, 3, 4, se her! 1, 2, 3, 4, Suda er jo meget ude i lortet. Ned med hovedet, Suda! Hurtigt ned med hovedet! Du skal ned og tykke. Det er godt, Sune! Det er godt, Sune. Det er smukt. Tilbage igen, Sune. Simon, kom ind, tøj! Sådan! Welcome with in your heart, and you'll never walk. Tag lige billede. Stille og roligt. Har du filmet, eller? Ja, vi er i gang med at filme. Man får varme hurtigt igen. Ej, I skulle prøve det. Det er fucking nice, seriøst. Ja, tak. Ja, men når man kommer op, så er det varmt. Ja. Jeg tog chancen. Sæt mit liv på spil. Svømmede over havet. Og så lige herover. Bum. Og så var det Jens, han lige sagde. Skal jeg lige komme over til at suge? Ja, og kom her også. Du skal helt ned ligesom... Du skal ned ligesom Sune. Under vandet. Ned med hovedet også! Ned med hovedet! Ned med hovedet. Sådan det. De bader i lort. Wow. Sådan det. Hvem er Busse? Sådan, Simon. Det er koldt, det der. Sådan. Og så lige grav fra der. Sådan. Ja. Tak. Så må man